Så det bare krammer. Jeg tænker lidt, hvornår kommer Lærkes krammer? Hvornår kommer Lærkes krammer? Jeg tror, man har en video lige nu. Det kan man fjerne sådan en stiv. Sådan en stiv tirsdag. Sådan en stivelse. Ej, vi har faktisk lyst til noget. Jeg synes, du skal give mig det der kamera, så skal du lave dine krammer. Okay. Det er attitude hug. Attitude hug. Jeg lader bare tungen, okay? Oh my god, she's crazy. Oh my god. Er I klar? Oh my god. Jeg ved bare, Så utryg. det falder som musik kartofler. Ja. Og det kommer til at gøre ondt. Og den der kontorstol. Hun tager bare fra. Du når ikke længere end lige dertil. Og så slår du hovedet ned i madrassen. Og så er du bare færdig. Okay, er I klar? Okay, nu går den. Jeg kan godt se det. Okay, Ja, nu kommer jeg. jeg er mere tryg ved, at du har fat i sengen. Nu kan Du er totalt tryg ved, at jeg overhovedet ikke smadrer dig. Ja, fuldstændig. Hvor jeg regner, knæene de bliver sat lige i benene på dig. Gør jo. Nej, Er I klar? Ja. Jeg lukker øjnene selv. Okay. Oh my god. Jeg sætter af i sengen, det jeg kan ikke bare kaste mig. Ej, det var ren held. Okay, nu er det din tur, Daniel. Jeg lægger mig der, hvor du ligger. Jeg tager det. Cause I'm long and I'm strong and I'm down to get the friction on. So ladies, if you wanna roll my Mercedes, then turn around, stick it out. Okay. Ej, okay, vindueskampen. Ej, det er sindssygt. Okay. Er I klar? Ej. Ej. Okay. Jeg ved ikke engang, hvor jeg skal beskytte mig. I skal ligge helt vildt stille. Okay. Okay. Ej, jeg skal lige regne ned. Ja, man tænker lidt, hvor de hårde dele kan ramme ned, mindst smertefuldt, ikke? Ja, okay. Er det hovedet herover? Er det hovedet? Tænker du hovedet herover? Okay. Ved siden af mig? Ja, det går det. Du er sindssyg! Nej, underbordene, de kommer op nu. Jeg kan bare fornemme. Ej, det er fandme godt. Yo, nu kör jag, kanske bäst om ni tar en paus. Taggar ner för nu är Fille Ice in the house. Och vi är under jorden med oss. Så jag springer för ena benet har vi slitit loss. Og Daniel beskytter stillet. I don't think this is healthy. Very good. Er I klar? Pas på, jeg har kameraet. Ja, det er sådan her.